træstammetur. Det bliver for fedt, gutter! Hold arme og ben inde på træstammen og ned i turen. Ja! Hey, gutter, se der! Så kom vi udenfor! Det er for mærkeligt! Hold godt fast! Okay, gutter, nu sker det! Velkommen tilbage på træstammeturen. Udgangen ligger til højre. Hvad var det? Mand, det fald var totalt svagt. Totalt skuffende. Hå? Hey, se, det er os. Vi ser ud til at kede os. Isbjørn havde det sjovere i køen derhen. Hey, totalt griner en billede, mand. Ej, hvor vildt. Er det jer, der er på billedet? Gutter, det er alt for vildt. Folk elsker os jo. Så lad os gøre det igen. Isbjørn glæder sig til at stå i kø igen. Igen! Hold arme og ben inden for træstammen og nyd turen alle sammen. Okay, så er det nu! Hey, hvad synes du om vores billede? Det er lige meget. Vi gør det igen! Igen! Hold venligst arme og ben inden for træet. Ej, helt ærligt! Hvad? Det er da uskarpt! Fryser sådan. Isbjørn sveder faktisk. Meddelelse til alle. Parken lukker om 15 minutter. Kom så, gutter. En sidste gang. Vi kan godt. Jeg er alt for svag. Kom så. Velkommen til Træstammeland, holder. Fedt billede. Ja, I for seje. Sådan! Hej så venner, vil I købe en kopi af billedet? Den koster kun 200 kroner. Nej, ellers tak. Den her video vil med garanti få alle på internettet til at ville være venner med os. Vi vil nok blive gode venner. Vi kan jo lide de samme ting. Være på nettet, hænge ud med venner.